Det er ikke hver dag, man hører lyden af en rislende bæk. Den kan godt være svær at komme i nærheden af, for landbrug og vejvæsen har lagt den ned i nogle rør. Men i et bakketerræn, en skov, efter en uge med regnvejr, så er det muligt, hvis man kender stedet. Man får lyst til at blive hængende sådan et sted. Er det synet af vandet, der tiltrækker? Er det den blandede duft af frisk og lettere hengivet liv? Eller er det det her stykke musik i skovbunden, uden begyndelse, midte eller slutning? Man siger, at alle bække løber ude i havet, men det er jo ikke endestationen, for det er jo allerede på vej tilbage igen. Uden begyndelse, midte og slutning. Der er nogen, der siger, at planter og træer godt kan lide lyden af fuglestemmer. Der er nogen, der har forsket i det her. Og de er kommet frem til, at hvor der er mange fugle, der synger, er der meget plantevækst. Der er sikkert tale om et symbiotisk forhold, for hvor der er mange planter og træer, er der ofte mange fugle. Men tanken giver alligevel en form for mening, for vækst i naturen må jo kræve et akkompagnement af naturlyden. Vi er også som mennesker et stykke natur, selvom man indimellem godt kan blive lidt i tvivl. Vi har det med at omgive os med støj. Vi synes at foretrække støjfyldte lydkulisser. Hvis det bliver stille ved et uheld, skynder vi os at tænde for lyden igen. Der er folk, der intimiderer hinanden med lyde. Pas på, I er farlige. Den her særligt terroristiske lyd blev fundet på YouTube med titlen Boremaskinelyde 10 timer. Hævn over støjende naboer. Vi husker lyde. Lyde påvirker os. Lyde er en del af vores historie og vores personlighed. Hvordan må et nytårsfyrværkeri, lyden af en helikopter eller den årlige afprøvning af sirenerne virker på en traumatiseret flygtning fra en krigszone? Ingen er upåvirket over for lyde. Afspil mig din lydkulisse, og jeg skal sige dig, hvordan du er indvendig. Det startede på undergrundsstationen i London. Man begyndte at spille klassisk musik over højttalerne, hvorefter narkomanerne udblev. Lyden af harmonisk menneskelig lyd i form af musik var simpelthen rædselsvækkende for det kaos, de gik rundt med i deres støjfyldte hoveder. Mon køerne i stallen foretrækker Mozart eller Metallica. Man kan forske i alt muligt, og en tilsyneladende halvfjollet forsker gjorde forsøget opdaget, at
køernes mælkeproduktion toppede ved Mozart og bundede ved heavy rock. En anden gjorde forsøget med fuglestemmer i stallen. Samme resultat. Er vi mennesker anderledes? Altså, vi taler ikke om mælkeproduktion, men om mentalt og fysisk velbefindende. Ville fangerne på Guantanamo-basen have foretrukket Mozart eller Metallica? Altså efter afspilning af Enter Sandman i 4 døgn i træk, brød de simpelthen sammen. Det var værre end waterboarding. Hvad er det, som det her rare pelsdyr kan? Hvordan kan det være, at lyden af en tilfreds kat får dit nervesystem helt ned i meditativ standby-mode? Hvad er det, de her naturlige lydfrekvenser og mønstre gør ved vores sjæl? Altså, vi ser bort fra, at begrebet sjæl officielt er afskaffet af politisk korrekte hensyn. Psykologer vil forsøge at forklare menneskelige præferencer for vand og hjertelyd og naturlyd med en regression til fosterstadiet. At fosteret lytter med på den ydre verden gennem fostervandet, er der jo næppe tvivl om. Men mig bekendt har jeg ikke lyttet til hverken fuglesang, Mozart eller Rislinde Bække i en alder af minus 3 måneder. Med mindre psykolog vil forklare denne Rislinde som lyden af min mors jævnlige toiletbesøg. En af de mere mærkelige videnskabsmænd i europæisk historie hedder Walter Schauberger. Han levede i Østrig for 100 år siden og brugte hele sit liv til at studere vand, dets egenskaber, dets bevægelse, dets kvalitet og dets mønstre. Hans hovedtese i en kort version er som følger. Der findes ustruktureret vand. Det er dødt vand. Der findes struktureret vand. Det er levende vand. Det her er lyden af levende vand. Derfor kan levende mennesker godt lide lyden af levende vand og levende organismer.